I går, der lærte du, at din hjerne er mere negativ, end den er positiv. Du lærte også, at hvis ikke du formår at stoppe det her lidt negative fokus i din hjerne, så bliver din hjerne gradvist mere og mere negativ. Men hvorfor er det lige, det er sådan? Det skal du høre nu. Årsagen finder vi i den måde, din hjerne er bygget op på. Din ældste del af hjernen, den del af hjernen, som sidder allertættest på din ryggrad, den kalder vi vores reptilhjerne. Det er ikke, fordi vi deler hjerne med krybdyrene, men der sidder nogle adfærdsmønstre, som vi deler med krybdyrene. Og det er det her med vores instinkter, vores frys, flygt eller kæmp instinkter. De ligger her i den inderste del af hjernen. Krybdyrenes måde at overleve på, det var, at de i løbet af et splitsekund skulle vurdere, om en potentiel fare var noget, de enten skulle løbe væk fra, gemme sig for, eller om de skulle tage kampen op med for at overleve. Så derfor så skulle vores inderste del af hjernen i løbet af et splitsekund kunne afgøre, hvad gør vi, og så reagere instinktivt på det. Efter krybdyrene, der kom pattedyrene, som begyndte at føde levende unger ude i naturen. Når man får en levende unge ude i naturen, så kræver det to ting. For det første, så skal ungen være relativt hurtig på benene for at kunne flytte sig, hvis der er fare på færde. På den anden side, så skal moderen udvikle et system af følelser og relationer, omsorg, som gør, at hun tager sig af ungen, for at den ikke bliver spist af rovdyrene. Den udvikling i evolutionen gjorde, at vi fik et nyt lag ind i hjernen, som rummede følelser. Følelser som for eksempel omsorg for ungen. Og det er det, vi i dag hos os mennesker sammenligner med vores pattedyrshjerne. Pattedyrshjernen og krybdyrshjernen, det kalder vi tilsammen for det limbiske system. Nu har vi altså en krybdyrshjerne, hvor vi har vores instinkter. Så har vi en pattedyrshjerne, hvor vi har vores følelser. Og så kommer vi til den nyeste del af vores hjerne, som vi kalder menneskehjernen, eller neocortex. I menneskehjernen, der sidder de funktioner, som vi forbinder med det at være menneske. Det betyder ikke, at det kun er mennesker, der har den, fordi nogle af de allerstørste dyrearter har også til en vis grad nogle af de her funktioner, som for eksempel tanker, logik, sprog, beslutninger. Det ligger alt sammen i vores menneskehjerne. Det betyder altså, at vi har det limbiske system, som er en kombination af vores krybdyrshjerne og vores pattedyrshjerne, som har den overordnede funktion, at vi skal overleve. Vores unger skal overleve, og vi skal overleve. Artens videreførelse. Det kalder vi system 1, fordi det er vores primære system. Så har vi også neocortex, som er vores menneskehjerne, og som har det formål, at vi kan tænke. Det er vores sekundære system, det kalder vi system 2. I den næste video, der kigger vi på, hvordan system 1 og system 2 fungerer i forhold til hinanden, og hvordan det påvirker vores adfærd.